Søren Christensen sparker også en hjørnespark i venstre side. Udmærket hovedstød, som så måtte give hjørnespark på. Det var Ole Rasmussen, der var i luften. Ja, det ligger dejligt tæt på mål. Christian Holmstrøm lige ved at få den i nettet, helt nede ved venstre målstolpe. Nyt hjørnespark. Og en dejlig chance her til Niels Christian Holmstrøm. Den susede, som vi så lige over overliggeren. Næsten op blandt det danske flag, de ser, man svinger med her. Så Salah. Claudio Salah. Værsgo. Og de har scoret, der er mål. Både linjevogter og dommer har anerkendt målet. Dommeren var lidt i tvivl og kiggede ud til linjevogteren, men han pegede op mod midten med det samme. Ja, den ligger præcis til Rønbød. Hvad gør vi? Ja, og der er scoret, eller to den stolpen. Der er ikke mål. Stod fra underkanten af overliggeren ned på målstregen. Linjevogteren stod i hvert fald godt placeret. Og har ikke vinket for mål. Og alle italienere bliver i straffesparkfeltet. Og Jørgen Christensen sparker dette frispark. Et par gode angreb her mod slutningen af halvlejen. Italienernes angreb er farligere end vore. Og så er kampen slut. Italien vandt med 1-0. På det mål, som nummer 11, Pulizzi, scorede efter 18 minutter spil i første halvleg.